Fodor. Jeg hedder Frank, og jeg er buschauffør. Og jeg er meget glad for det. Jeg har været buschauffør i 8 år, og det har været en fornøjelse hver dag. Det er der måske nogen af jer, der tror, at det passer sgu ikke vel, fordi buschauffør, det er altid noget med stress og jag og trafikkaos og sure passagerer og alt sådan noget. Og det passer faktisk ikke. Og det kunne vi godt tænke os at hjælpe måske nogen af jer med til at få ændret en lille smule syn på det. På buschauffør.dk vil I den kommende tid kunne se en række videoklip, som blandt andet jeg skal være med til at lave, hvor vi på en forhåbentlig underholdende måde vil kunne fortælle lidt om de sjove, skægge, sommetider grinagtige, sommetider måske endda pinlige situationer, som vi oplever i vores hverdag, og som jo alle sammen er med til at gøre det til et skægt og spændende sted at arbejde, nemlig her bag rattet i en bybus. Vi hygges, og vi trives med det, og vi elsker vores job. Hvis nogen af jer en dag skulle være så heldige at hoppe ombord på en linje 2A, som jeg kører på, på en tur igennem byen, så vil I måske synes, at ham deroppe bag rattet, ham kender I. Og så er jeg nødt til at skuffe jer en lille smule, fordi det er altså ikke Uffe Ellemann. Men det er Frank. Så det var sådan lidt om det. Og nu vil jeg så slukke kameraet og sige tak for i dag. For nu skal vi nemlig ud og køre. Vi ses.